Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Løve. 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 Rev. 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 Kat. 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 Kanin. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Løve. Løve. Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. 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 Hest. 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 Vred. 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 Hun. Hun. Hun.
Hun. Ur. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Krit. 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 Blomst. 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 Lem. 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 Hånd. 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 Ansigt. Ansigt.
Ansigt. Ansigt. Øer. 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 Øj. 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 Bestil. Bestil. Vind. Vind. Studerende. Studerende. Krit. Krit. Blomst. Blomst. Lem. Lem. Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Øer. Øer. Øj. Øj. Næse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Næse. Næse. Mund. Mund. Fod.
fod hals hals mad mad kylling kylling fisk fisk bøf bøf brød brød æg æg kartoffel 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 slik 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 ris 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 sukker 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 vand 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 mælk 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 brun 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 vær godt vær godt vær godt vær godt se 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 kartoffel kartoffel slik slik ris ris sukker sukker vand vand mælk mælk brun brun vær godt vær godt se se gå gå
Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd. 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 Fortæl. Fortæl. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæd. Sæd. Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Tro. Tro. Tro.
hår. Ben. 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 Købe. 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 Væge. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Et hår. Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. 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 Spille. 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 Skære. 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 Skrig. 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 Hoppe. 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 Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på.
Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Syng. Syng. Takke. Takke. Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask.
Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte.
meget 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 kold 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 stor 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 tør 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 fuld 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 godt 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 igen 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 til stede til stede til stede til stede snavset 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 lille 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 meget meget kold kold stor stor tør tør fuld fuld godt godt igen igen til stede til stede snavset snavset lille lille fedt nok fedt nok fedt nok fedt nok hurtig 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 dårlig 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 alene alene alene
Alene. Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom. Langsom.
Langsom. Langsom. Gul. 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 Færdig. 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 Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom. Langsom. Gul. Gul. Færdig. Færdig. Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Farve. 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 Dyr. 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 Ged. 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 Bryst. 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 Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn.
grøn sort sort grå grå blå blå farve farve dyr dyr ged ged bryst bryst elefant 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 slange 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 våd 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 lav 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 skulder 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 tand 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 knæ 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 albu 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 to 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 elefant elefant slange slange våd våd lav lav skulder skulder tand tand knæ knæ albu albu to to
Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mave. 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 Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Bund. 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 Familie. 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 Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Arme. Arme. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. Farfar. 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 Bedstemor. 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 Forældre. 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 Mor. Mor. Mor.
Mor. Får. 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 Unge. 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 Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. Får. Får. Unge. Unge. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. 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 Penalhus. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Viskelæder. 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 Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. Morgenmad.
Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder. Viskelæder. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel.
Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Sokker. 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 Cykel. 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 Sport. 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 Punkt. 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 Spørg. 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 Læs. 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 Jakke. Jakke. Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt. Sokker. Sokker. Cykel. Cykel. Sport. Sport. Punkt. Punkt. Spørg. Spørg. Læs. Læs.
prøve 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 lavermad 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 forstå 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 skrive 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 tænke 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 tale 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 fylde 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 rose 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 ankomme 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 lave om lave om lave om lave om prøve prøve lavermad lavermad forstå forstå skrive skrive tænke tænke tale tale fylde fylde rose rose ankomme ankomme lave om lave om drikke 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 underviser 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 tælle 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 brug for brug for brug for
Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hukke. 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 Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. Mailing.
Mailing. Mailing. Tage. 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 Håber. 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 Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hugge. Hugge. Få. Få. Finde. Finde. Kontakt. Kontakt. Dyrke. Dyrke. Mailing. Mailing. Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymre. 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 Søn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe.
Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søvn. Søvn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Pause. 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 Inviter. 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 Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Pause. Pause. Inviter. Inviter.
Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. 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 Ørn. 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 Sure. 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 Tyk. Tyk. Tyk.
tyk et kors et kors et kors et kors sy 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 thirsty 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 begge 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 baglæns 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 svag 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 sinde sinde ørn ørn sure sure tyk tyk et kors et kors sy sy thirsty thirsty begge begge baglæns baglæns svag svag rundom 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 stærk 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 bag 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 ret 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 sulten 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 billig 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 røg, røg,
Røg. Røg. Lige. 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 Hul. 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 Rundt om. Rundt om. Stærk. Stærk. Bag. Bag. Ret. Ret. Sulten. Sulten. Billig. Billig. Røg. Røg. Lige. Lige. Hul. Hul. Låse. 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 Store. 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 Sammen. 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 Roman. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Vund. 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 Sejr. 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 Formue. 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 Trin. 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 Låse. Låse. Store. Store. Sammen.
sammen. Roman. Roman. Før. Før. Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Par. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Par. Par. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild.
Erd. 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 Hemmelighed. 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 Klar. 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 Jage. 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 Ligge. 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 Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Besked. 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 Ært. Ært. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Besked. Besked. Blod. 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 Mønt. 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 Kæmpestor. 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 Fængsel. Fængsel. Fængsel.
Fængsel. Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. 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 Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. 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 Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. Eksamen.
Eksamen. Eksamen. Fabrik. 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 Kvinde. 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 Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Efrygt. Efrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bed. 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 Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt.
Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede.